Bobby, Bobby, the guy made Babu, Babu, Babu. Hvis lille Peter for vild, så kan han slå sin knold. Så hovedet det bløder, og man ringer 112. Det ringer, det ringer. Hallo, vi kommer nu. Så sætter vi Bobby i gang med et Babu, Babu, Babu. Når lille Miss er kravlet op på huset, så er jeg tag. Så kommer jeg i rask galop og klar denne sag. Den jager, den jager. Hallo, vi kommer nu. Så sætter vi Bobby i gang med.